forårsvejr her, det kommer sammen med et lavtryk, som har fået navnet Stormen Knud. Og vi har varsler ude for vindstød af både orkanstyrke, og så lidt længere nede i landet, så bliver der lidt mindre vind, så der er det bare lokale stormstød i det gule område her. Men helt ude ved vestkysten her, der er der altså også risiko for en middelvind af stormstyrke. Det er godt nok kortvarigt, men det kan godt give nogle udfordringer, særligt her i den tidlige del af efteråret, hvor der er masser af blade på træerne, og der måske også er nogen, der stadig har deres havemøbler stående udenfor, så er der altså risiko for, at ting bliver flyttet derude. Så har I noget, I skal sikre, så gør det her i morgentimerne. Her har vi lavtrykket kl. 10, og vi kan se, at det ligger forholdsvis tæt på Danmark. Og vi kan også se, at der er allerede her begyndt at komme vindstød af stormstyrke inde over kysten her. Og ude ved, helt ude ved vestkysten måske endda er stærk storm. Og når vi så ser, hvordan Knud bevæger sig her, så er der altså lige nord om Danmark, og det er i virkeligheden en af de baner, som kan give allermest vind her hos os, for det er nemlig her på sydsiden, at det blæser mest på nogle lavtryk. Og der kan vi også se, at der er altså risiko for vindstød af orkanstyrke fra klokken 1. Thank you.